En gang guld har hun fået i dag, og så det sammenlagte selvfølgelig. Og kravet til hende er jo ganske indlysende. Det skal være 9,9 eller højere. Ved sidste verdensmesterskab fik Petrova bronze i denne disciplin. Er måske ikke den sværeste af de køleøvelser, der er vist, men indeholder det, den skal. Et lidt skævt kast, men ikke nødvendigvis et, der giver et fradrag. Arbejder også med kølen, mens hun ruller. Ja, hun er i topform.